Programmet præsenteres af Teglund og Vamdrup Møbelhus. Det føles som om, man har sådan en stor knude i, der har rigtig svært ved at bindes op, som bare bliver strammet og strammet og strammet. Og man føler sig nærmest som en ting, der er ikke noget værd, der bare er stillet væk på en hylde, der aldrig bliver kigget på. Det hele bliver strammet til, og tårerne er lige ved at vælte ud, men alligevel flyder de den anden vej, fordi du ikke vil vise, du er ked af det. Jeg har nærmest ingen at være sammen med, og jeg havde aldrig nogen venner rigtigt. Det var bare klassekammerater, men alligevel ikke helt kammerater. De fjollede meget og havde det sjovt, var ikke med mig, og hver gang i spisefrikvarterne sad jeg også alene. Flere gange har jeg fået at vide, at jeg er en tudeprinsesse eller en grædebaby. Det synes jeg heller ikke var særlig rart, at blive bare endnu mere ked af det og løber bare min vej med to i øjnene. Det kan jeg heller ikke lide. Hvordan er det at være på julemærke hjem? Hernede og føler man sig nærmest aldrig ensom, fordi man føler, at alle er ens ven, og man føler sig meget, meget mere tryg her. Jeg tror, det bliver bedre, og jeg tror, at jeg ikke er sådan ensom mere, fordi jeg ved, hvordan jeg skal klare det og styre det. Og jeg ved, jeg har venner, jeg har nogen, der støtter mig. Jeg er nok mere glad, og jeg har ikke nærmest det der med, at folk lukker mig ude, bare fordi jeg bliver glad for at være med inde i noget. Nu, jeg tager det, som det er, og jeg bliver glad, og ensomheden, den er smidt væk, den er droppet. Du kan hjælpe Christine og andre børn med at få venner, så de ikke er ensomme. Støt julemærkehjemmene. Jordan af Syddanmarks bedste kokke stiller op for at støtte julemærkehjem Kolding. Hvert kokketeam konkurrerer om, hvem der kan samle mest ind ved at sælge pladser til deres bord, få sms-støtte eller andre kreative tiltag. I 12 programmer følger vi kokkenes vej til den store finale, og her afsløres det, hvem der vinder kokkens bord. Jeg hedder Dorte Johansen og en af initiativtagerne til indsamlingen til Kolding Julemærkehjem her i Kolding. Vi samler 30 millioner kroner ind til julemærkehjemmet i Kolding over de næste 5 år, og det gør vi via egne arrangementer, donationer og velgører. Og det er et rigtig, rigtig spændende arbejde, vi er i gang med. Vi er rigtig glade for det her arrangement, fordi det selvfølgelig giver en masse flere børn mulighed for at komme på julemærkehjem. Der er 500 børn på venteliste til en plads i Danmark konstant, og det vil vi selvfølgelig gerne hjælpe med ved at få et julemærkehjem tilbage til Kolding. Det var jo i Kolding, så hvor julemærkehjemmene startede op i 1911 på Hotel Kolding Fjord, så vi mener lidt, at ringen godt kunne blive sluttet der. Så det vil vi selvfølgelig gøre alt, hvad vi kan for, at det bliver en succes. Velkommen til Kokkens Bord. Tak fordi I er kommet. I er jo stillet op til det her arrangement, hvor vi skal have lavet en gallamiddag med 10 retter, så I skal være her trukket en ret. Og så skal I jo sælge 10 billetter til jeres bord, helst for så meget som muligt. Vi samler jo ind til Dorte og hendes julemærke hjem her til Kolding. Så du skal også være lykkens gudinde. Det vil jeg gerne gøre. Til at trække her. Vi har jo skrevet navnene ned, og så hvorfor en rækkefølge, at de nu skal lave en. Og så er det jo op til jer, hvad I nu har lyst til at lave. Og forhåbentlig så får vi lige snakket sammen her bagefter om, så vi får det koordineret, så det bliver en rigtig spændende menu. Men lad os gå i gang med trækningen. Dorte, vil du ikke trække den første? Det vil jeg meget gerne.
Det er Rasmus Vemmelund fra Sønderbjerg Kro. Og så skal vi lige se, hvad ret du skal lave. Og det er ret nummer 5. Yes! Værsgo, Rasmus. Værsgo. Mange tak. Og det næste, det er Tom Forsberg nede fra Marinaen. Og det er ret nummer 10. Så skal vi finde ud af, om det er den første eller sidste. Og så har vi Christian Fogh. Og Christian, du skal lave ret nummer 6. Det er lige dig. Og den næste heldige er Antonia Assis fra Smæk og Lækker. Og det bliver ret nummer 7. Spændende, hvad du vil lave. Skål. Og den næste, det er Thomas og Jesper fra Kokkekompaniet. Og I skal lave ret nummer 9. Det bliver en god lang aften. Ja, skål. Og næste, det er Nina fra Comwell. Det kan jeg også lige den. Og Nina, du skal lave ret nummer 2. Sko. Så har vi Thomas fra den gamle avlsgård. Og Thomas, du skal lave ret nummer 4. Jeg står her. Det er bare. Sko. Så var der Michael og Mark fra madkælderen. Og det var ret nummer 1. Sko. Ja, lemme lige nøjagtigt. Så er der Martin Bachmann fra Trapholt. Og Martin, du skal lave ret nummer 8. Sko. Så er lige før der er værd. Så har vi en tilbage. Og det er Rasmus og Anders fra Ågård Kro. Og det bliver ret nummer 3. Værsgo. Vi glæder os rigtig meget til at se, hvad I finder på af retter. Nej, Mark, vi har trukket nummer 1, første ret, og der skal vi lave et eller andet let. Noget fisk. Ja, noget skaldyr og et eller andet i den dur der. Få noget enebær med ind over, så vi kan få Faris gin og lidt elm også med fra Jette. Ja. Så er det jo en super ret. Lidt røg måske, så vi kan få lidt duft i lokalet. Lidt grill et eller andet, ja. På enebær. Ja. Du kan hjælpe Michael og Mark med sms-støtte. Send til 1272. Kok 1, mellemrum 25, så støtter du med 25 kroner. Eller kok 1, mellemrum 50, så støtter du med 50 kroner. Jamen, jeg har trukket ret nummer 2, og jeg tænker, at vi skal lave noget med rogn og noget med nogle urter. Du kan støtte Nina ved at sms til 1272. Send kok 2, mellemrum 25, så støtter du med 25 kroner. Eller kok 2, mellemrum 50, så støtter du med 50 kroner. Vi har trukket ret nummer 3, så det er jo en af forretterne. Så jeg tror, vi går over i noget bløddyr. Rødt kammusling. Rødt kammusling, ja. Med nogle sommerblomster. Syltet glaskål. Syltet glaskål. Vi har noget fermenteret citronskal. Og så selvfølgelig noget kaviar, når vi har mulighederne for det. Du kan støtte Rasmus og Anders ved at sms'e til 1272. Skriv kok 3 mellemrum 25, så støtter du med 25 kroner. Eller kok 3 mellemrum 50, så støtter du med 50 kroner. Jeg har så trukket ret nummer 4. Og der tænker jeg lidt sådan, min første tanke er, når jeg skal lave det her, det er, at jeg skulle lave en risotto af en slags, og så med noget trøffel, så man kan få fat på noget sort eller hvid trøffel. Hvid trøffel vil selvfølgelig være foretræk. Så er jeg sådan overvejet, når det nu her er i maj, at man måske skulle lave noget med noget birkesaft, så jeg vil ud og tappe noget birkesaft for at lave det sådan lidt nordisk, og så måske eventuelt på noget perlespelt eller noget stil. Så jeg vil lave sådan en risotto med noget birk og noget trøffel, og det håber jeg får, den bliver rigtig godt.
Du kan støtte Thomas ved at sende sms til 1272, skriv kok 4 mellemrum 25, så støtter du med 25 kroner, eller kok 4 mellemrum 50, så støtter du med 50 kroner. Jeg har været så heldig at trække ret nummer 5. Jeg bruger lidt lam ude fra Æskeløst ved Vejle, og lidt rødbeder også fra Vejle af, og så min egen hjemmebrygget øl og masken derfra. Og ja, det er det, så finder vi ud af resten undervejs. Du kan støtte Rasmus ved at sms'e til 1272, skriv kok 5 mellemrum 25, så støtter du med 25 kroner, eller kok 5 mellemrum 50, så støtter du med 50 kroner. Sommerbuk, Svendborg skinke, tre slags ærter og to slags asparges. Vi har testet den lidt, og det smager fremragende. Du kan støtte Christian ved at sms'e til 1272. Skriv kok 6 mellemrum 25, så støtter du med 25 kroner. Eller kok 6 mellemrum 50, så støtter du med 50 kroner. Jeg er sidst fra Smækkelækker. Jeg har trukket ret nummer 7, eller den blev trukket til mig. Jeg regner med at lave noget med ost. Det ligger lige til nummer 7 ud af 10 retter. Du kan støtte Aziz ved at sms'e til 1272. Skriv kok 7 mellemrum 25, så støtter du med 25 kroner. Eller kok 7 mellemrum 50, så støtter du med 50 kroner. Jeg var så heldig at trække ret nummer 8. Det vil sige, at det bliver noget med noget ost. Umiddelbart tanke er et hus fra Vesterhavet med Thieses Vesterhavsost og med lidt tilbehør til. Du kan støtte Martin ved at sms til 1272. Skriv kok 8 mellemrum 25, så støtter du med 25 kroner. Eller kok 8 mellemrum 50, så støtter du med 50 kroner. Jamen, vi trak jo nummer 9, og det var jo en lille prædessert. Desserten før desserten. Jamen, vi tænker på sådan en lille hvid chokolade panna cotta. Med lidt syre, noget himba eller noget i den retning. Ja. Den kan ikke være særlig stor, fordi når der er 10 retter, så vi laver lidt af lækkert. Du kan støtte Thomas og Jesper med at sms til 1272. Skriv kok 9 mellemrum 25, så støtter du med 25 kroner. Eller kok 9 mellemrum 50, så støtter du med 50 kroner. Jeg hedder Tom, jeg kommer fra Marinaen, og jeg har trukket ret nummer 10, som er desserten. Og jeg har tænkt mig, at det skal blive noget med rabarber, noget sirup, noget creme, noget kage. Det er jo rabarbertid der midt i maj måned. Nu er desserten jo ikke en koks yndlingsret, men jeg må jo tage det, som det er. Du kan støtte Tom med at sms til 1272. Skriv kok 10 mellemrum 25, så støtter du med 25 kroner. Eller kok 10 mellemrum 50, så støtter du med 50 kroner. Altså aftenen kommer jo til at forløbe sådan, at vi forhåbentlig starter flot ud med en masse spændende forretter, og så Rasmus og jeg fra Sønderbjerget Kro kommer til at sætte vores præg på hovedretterne, og så slutter vi forhåbentlig fin dag med noget dessert. Men det bliver en stor aften med gastronomi i højsædet og en masse penge til julemærke hjemme på. Mine forventninger til aften bliver, at jeg tror, det bliver en stor aften. Jeg tror, vi får samlet rigtig, rigtig mange penge ind. Jeg vil i hvert fald gøre mit til, at vi får samlet rigtig mange penge ind til julemærke hjemme her i Kolding. Jeg tror, det bliver hyldende sjovt. Jeg tror, folk de får en rigtig god oplevelse. Og så er det sjovt at møde de andre. Ja. Til daglig møde vi jo ikke vores kollegaer, så det er noget af det, jeg får mest ud af det her. Ja. En sparring, man får med hinanden. Ja. Det bliver spændende at køre en ret på tallerken til 200 mennesker, som kræver lidt arbejde. Det er lidt at se til. Det bliver lidt at se til, men vi er nogle, der er nogle andre til at hjælpe os, så det bliver en fordel. Men 200 tallerkener, det er mange tallerkener, men det bliver super fedt.
Det blev en hyggelig aften med en masse kollegaer og lave noget mad til en masse forhåbentlig glade mennesker, som er med til at støtte en rigtig god sag julemærket hjemme i Kolding. En lille gas og have lidt sjov sammen med kollegaer, som vi ikke altid ser og altid møder og snakkes med. Så ja, det, skal det er jo lidt det forventninger. Og så en god fest bagefter. Kunne være fint. Ja, altså. Hvad siger du, Mark? Du skal arbejde dagen efter. Jeg skal nok arbejde dagen efter, men ja. Jamen, jeg tænker da, hvis vi serverer en gin tonic, så får vi nok også en gin tonic bagefter. Der må være nogle rester. Altså, ja. Ja. Er du enig? Hvad synes du? Lidt. Jeg tror, vi får en helt fantastisk aften. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget, og jeg tror, at vi kan få skabt en helt unik oplevelse, som vil sige bare to, og dem, som kommer og oplever det, vil få en oplevelse både for synet og for smagen, og jamen, alle sanser bliver sat i brug, så jeg glæder mig rigtig meget, og så er jeg jo rigtig glad for, at alle de her kokkes støtter op om det, og forhåbentlig så kan vi få støttet til julemærkehjemmet her i Kolding, så det kommer nærmere på deres mål med at få samlet de penge ind, de skal. De andre kokke? Nå, jamen altså, jeg bliver jo nødt til at skrue ned for niveauet, for at de kan være med. Ja, det bliver skide hyggeligt jo. Det bliver skide hyggeligt. Og der er nogle dygtige drenge imellem, så det, ja, det bliver sgu nok meget sjovt. God elmost. Jeg hedder Mark Krav André, og jeg er souschef nede på madkælderen Koldinghus. Det, jeg synes er fedt og dejligt, er, at nu står vi ude i skoven herude. Og vi kan jo se her, hvordan tingene begynder at pible frem. Det er måske det bedste tid at være kok, det er jo nu her. Det er faktisk lidt ligesom at skære en fladfisk ud. Skål. Programmet præsenteres af Teglund og Varmdrup Møbelhus.